Sutteæske på køkkenbordet. Åbne den, Peter. Ja, det her står. Fordi... Nej, prøv at se. Kan han simpelthen ikke beslutte sig, hvad for en sut han skal have. Den skal han ikke bruge. Den skal jeg ikke bruge. Den skal jeg bruge. Så, så skal jeg bruge den der. Ja, nej, jeg tror, jeg skal bruge den der. Og så skal alle sutterne prøves. Der er flere. Der. Se. Der skal være orden i det. Det er svært at beslutte. Nå, skal vi prøve den i dag. Så, næste sut. Der er lige knap et bid i hver sut, ikke? Jo. Nej. Er det slik? Ligesom der er vinsmager, så kunne Storm blive suttesmager. Og sådan kan vi blive ved i meget lang tid.